Adam! Jeg er træt af din kæreste, okay? Hvordan træt? Jeg gider ikke have ham rendende. Han er skide irriterende, og han er bøs. Du ved, jeg ikke kan lide bøsser. Hvad er galt med at bøse? Altså, det er unormalt. Det er mand og dame. Ikke to mænd. Det er unormalt, fordi jeg elsker ham. Jeg elsker ham. Ved du hvad, din svans? Jeg er en svans, jeg elsker ham. Ved du hvad, du er fyret. Hej skat. Hej skat. Jeg har nogle dårlige nyheder. Hvad nu? Jeg er blevet fyret. Hvad? Jeg er blevet fyret. Om helt ærligt, kan du så ikke prøve at overtale ham til at dit job igen? Hvorfor det er det? Så er et svin her. Den kalder mig bøsse, jeg er homo. Jamen, det skulle være noget. Den kalder mig svans, så er det hele. Jeg skal købe det. Ja, men det er det. Vi gider sgu ikke arbejde med sådan en idiot. Nå, men det var vi skulle. Ja, okay. Jeg skal nok. Ja, jeg prøver, men jeg lover ikke noget. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Hej. Mikkel, vi snakker sammen. Hvad er det nu? Nej, du drager mig til en vanvid over det der. Jeg gider ikke mere. Ja, men jeg får betalt på telefonen. Nej, ud. Jeg gider ikke til mere. Du er så skide irriterende. Du kan ikke følge mig på noget. Jo, jeg kan. Jeg skal skrive det med til den homo. Nej. Det kan du ikke, mand. Fuck, man. Nej. Fuck. Nej. Er du okay, mand? Fuck, sig noget. Kom her. Fuck, mand. Mikkel. Chef. Fuck nu. Chef, kan du høre mig? Kan du høre mig, chef? Kan du høre mig? Fuck op. Kan du høre mig, chef? Kom tilbage. Chef, det er det. Rund op, chef. Rund op. Chef. Mikkel. Okay. Helt ærlig, mand. Jeg skal fyre. Fuck. Farvel. Til sammen. Chef. Nej. Kan vi ikke engang høre mig nok her? Alex. Jeg skal jo herfra skubbe herover til, og så skal han skubbe mig ind her, og så... Ja, du kunne også bare gå hen ud ham, så I kunne vinde næste uge. Ja. Du vil komme med penge af mig. Så lad det fedt det her gang. Nej, hvad med dig selv, hva'? Er det ikke svært at lade være? Okay, det lyder... Jeg tænker lidt... Kommer vi snart? Du har 100 ryggen til.
Hej skat. Hej.